Jamen, selvom jeg er datagidselforhandler, så synes jeg ikke, man skal betale. For en stor del af dem, som bliver angrebet, bliver faktisk hacket igen, og prisen den stiger faktisk. Så man skal se, om man kan undgå at betale. Det er også derfor, at datagidselforhandlernes primære opgave er ikke prisen. Det er faktisk en sekundær opgave. Det primære det er at sørge for, at der er tid, det er at sørge for at få efterretninger, det er at sørge for at få de svar, som den tekniske afdeling har brug for, og det er at sørge for at sidde inde i kriseteamet og sørge for, at der er den balance, der skal være mellem forretning og teknik. Jamen, alle CEOs skal i hvert fald sikre sig, at de har en backup fra bestyrelsen på, hvad er vores beredskab her, hvor meget og hvor lidt skal vi have, og så skal man huske, at viden ligger ved visdommen i dem, som arbejder med det til hverdag. Jeg tror, at når man arbejder med cybersikkerhed i virksomheder, så er der noget vigtigt i, at man har nogle eksterne inde til at hjælpe med at lave awareness for medarbejderne, så de forstår, hvad er det for nogle mekanismer, jeg har som menneske, der gør, at vi er udsat for en risiko. Men også, at ledelsen måske forstår, at jo mere presset man er, jo mere træt man er, jo mere er sandsynligheden for, at man kommer til at trykke på noget, man ikke lige skulle have trykket på. Så der er også spørgsmål, om vi måske skal sætte tempoet ned. Den største trussel er jo, at vi mennesker kommer til at gøre noget, som er uhensigtsmæssigt. Men der er også nogle små teknikker, som man med fordel kan lære sig selv. Altså det er sådan noget som at sige, jamen, hvis jeg får en mail, hvor der er nogle links i, jamen, skal jeg trykke, skal jeg ikke trykke? Jeg skal tjekke, at det kommer fra dem, jeg tror på, det kommer fra. Men også, hvis jeg skal være i dialog med dem, og jeg er usikker, jamen så opretter jeg min. Altså det er mig, der tager afsæt i kontakten, så jeg bruger ikke deres e-mail, så jeg bruger ikke deres telefonnummer, der står i e-mails osv. Jeg går ud og finder dem, jeg skal snakke med selv og ringer op til. Så det er mig, der har stammen af kontakten. Når uheldet er sket, så er der faktisk kun én ting at gøre, det er, at man lukker alt ned. Man ringer til et incident response team, som så rykker ind, og så er det dem, der ligesom sammen med kriseteamet og den beredskabsplan, man gerne skulle have lavet på forhånd, begynder at arbejde med at få virksomheden til at have en anden mulighed for at køre videre så godt som muligt, og lukker det ned, som ikke kan køre lige nu. Og så er det jo så forretningen og IT, der så skal finde den rigtige måde, at man balancerer de næste dage, uger på.